Velkommen til den specielle udgave af Pimp My Ride. Her har vi Janus. Han er pusser. Hvad gør du ved, Janus? Nej, det er pusser, ikke? Vil du have det på? Vil du sætte klistermærkerne på forhjul? Ja. Ej, Janus, du skal have dem her. Jamen, der skal fandme ikke over en i tværs over, det sker. Okay. Så kan vi lige prøve at kigge på stregerne, hvor det er der. Så skal vi have sådan et koncept på, ikke også? Det er ikke princippet i det, det er konceptet i det, jo. Så flexcoil, og så green and cool, ikke også? Og vestes, ikke også? Skal du have noget hjælp igen, så du ikke laver sådan nogle fedtbobler i? Jamen, jeg tror, jeg laver masser af fedtbobler. Nej, skal jeg så ikke lige finde noget, der kan klappe nu med? Så er vi tilbage. Så skal vi se, hvad vi har pimpet. Woo! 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 Wee! Og Jens, du skal ikke have den i forruden. Hvad? Så skal vi lige have det der O der væk. Så er det noget til det her O her, ikke? Nej, så finder vi det. Det er egentlig sådan en til forruden.